Her den anden der fik jeg smadret mine boller på sådan en armbold med en stor forhammer. Og hold kæft, det gjorde bare herrenas. Man hold da kæft opmærksomheden omkring det der. Det var bare god. Halløj. Hvad er det? Så bliver man filmet i smug. Den der sorte ende af øjnene. Du er anal. Søhønen, der lever i Kattegat, er meget tæt på at uddø. Men heldigvis har vi Miljøforeningen Naturbananerne, og jeg skulle have formand Alex Tonic med på en telefon. Og Alex, hvad har I tænkt jer at gøre for at redde søhønen? Det vi havde tænkt os, det var så at kæle med dem. Simpelthen kæle med dyret. Og det kan de satme godt lide. Ja. Ja, det plejer dyr simpelthen så godt at kunne lide. Jeg har engang kælet en misthed, den eksploderede. Nå. Ja. Op i ansigtet på mig. Ja. Med sin lille diller. ja. Men altså, hvordan skulle det kunne hjælpe med at redde søhønen? For den er jo en utrolig truet dyreart. Hvad har? Ja, det var en truet dyreart. Ja. Men hvad skulle det hjælpe at kæle med den? Ja, men så er det jo det, at de her sådan søhøner, de kan simpelthen overleve, hvis man kæler med dem. Kæle nede på undersiden af buen. Ja. Ja. Og det får dem til at overleve, eller? Ja, det gør det. Det kan det gøre. Men man kan sige, at søhønen er jo truet, fordi at... Hvad det har? Ja, søhønen er truet, fordi at der bliver hældt kemikalier ud i vandet. Ja, det er rigtigt nok. Så hvordan skulle det hjælpe at kæle for den? Så bliver den så glad. Jeg har kælet med en hund engang. Den blev simpelthen så glad, at den eksploderede op i hovedet på mig. Med sin lille diller. Ja. Ja. Nå, farvel.